Var vi mange, der ikke var alt for optimistiske inden mødet med de stærke spaniere, der har en sjælden evne til at få meget ud af lidt. Diego Stagger. Goicoechea. Calderé. Så lavt op. Helt her er gået i øjesiden. Her bærer rent set. Det her bygger godt med. Den er ujævn, den bane der. Helt her.
det gør han.